Velkommen til denne første Q&A video, altså en video med spørgsmål og svar. I denne video kommer vi ind på en masse af jeres spørgsmål, som jeg så svarer på om alt muligt forskelligt. Blandt andet hvordan jeg holder akvarierne pæne, om der kommer flere fokusvideoer, nye akvarier, projekter og en hel masse andet. Jeg håber du har lyst til at se med. Velkommen til akvarist tips og inspiration. Som du kan se så foregår den her video foran med lave akvariet på 720 liter, så der er noget spændende at se på, imens jeg svarer på spørgsmål. Men der kommer også små relevante klip undervejs. Inden vi går i gang, så tænker jeg også at det snart er tid til at vi skal prøve live videoer her på YouTube kanalen. For eksempel i forhold til Q&A videoer i stil med den her video, men også bare hvor akvarierne vises frem. Hvad tænker du om det? Har det interesse? live videodelen er jo ret afhængig af, at der rent faktisk er nogen, der ser med, når det er live. YouTube har også en premiere-funktion, som jeg tænker, vi skal prøve. Så kan vi chatte live, når en ny video udgives. Men lad os komme i gang med spørgsmål og svarene. Mange har spurgt, om ikke der snart kommer nye fokusvideoer. Og det gør der helt bestemt på et tidspunkt. I har foreslået en hel masse fine arter, som de kan producere omkring, og jeg har også selv nogle, jeg rigtig gerne vil fortælle om. Tiden er dog en udfordring, og så må jeg indrømme, at jeg prioriterer ligesom det, som jeg kan se, at der er rigtig mange, der gerne vil se, kombineret med, hvad jeg selv interesserer mig for og synes, der er aktuelt i forhold til de projekter, der nu er i gang. Udfordringen er selvfølgelig, at man kun er interesseret i en fokusvideo, hvis man er interesseret i den konkrete art, hvor et nyt akvarieprojekt rammer noget bredere. Men det er helt bestemt noget, der kommer. Så spørger Ejan, tror jeg det udtales, hvad jeg synes om platier. Og platier er bestemt en rigtig fin og nem fisk. Det er ikke nogen, jeg nogensinde har holdt, men det er en levende fødende tandkarpe, ligesom blandt andet gubier, mollier og sværdrager, som jeg alle sammen har holdt. Alle tre er nogen, jeg personligt synes er lidt pænere end platier, men det er jo 100% bare en smagssag. De er alle sammen levende fødende tandkarper, så platier er helt klart nemme at holde, og med alle de her levende fødende tandkarper, der er det nemt at få en succesoplevelse, da de ret nemt yngler. Og jeg synes, det er en vigtig ting, når man er ny i hobbyen i hvert fald, at man kan få de her succesoplevelser. Så på den måde vil jeg da helt klart anbefale, at man holder nogle af de her levende fødende tandkarper, hvis man har lyst til det, vel og mærket. Man skal selvfølgelig vælge en art, der passer i akvariestørrelsen, og der er gubier nok den mindste, eller det er den, og platier er lidt større, Målige og sværdrager er så endnu større igen, så man skal selvfølgelig vælge den art, der passer til akvariet også. Nogle spørger, hvorfor nævner du ofte, at man skal abonnere, dele og like videoerne? Og det er ganske enkelt fordi, at så husker flere at gøre det. Jo flere der liker, kommenterer og deler videoerne, jo mere relevant oplever YouTube den enkelte video, og dermed anbefaler YouTube oftere den enkelte video til nye seere. Både YouTube og jeg selv ønsker naturligvis, at så mange som muligt skal se med og få en masse ud af videoerne. Ellen spørger, hvad er det for noget substrat, du putter under dit sand? Og det er i forhold til 360 liter smooth akvariet, som man kan se i akvarietur alle mine akvarier, i opdateringen med ni nye akvarier, hvis jeg husker rigtigt, og også i nogle af de videoer, hvor vi sætter nye fisk ud, altså unboxer nye fisk og sætter dem i akvarierne. Det er så længe siden, jeg satte det her akvarie op, at jeg faktisk ikke kan huske, hvilket mærke substrat, jeg brugte. Det var faktisk første gang, jeg brugte substrat, så jeg var nok overhovedet ikke opmærksom på mærkerne dengang. Men jeg har flere gange på den her YouTube-kanal brugt substrat, når jeg satte et akvarie op, og der har det været tropikassubstrat, substrat, som fungerer rigtig godt. Man kan også komme Aquarium Soil eller Aquarium Soil Powder under sit bundlag, altså under sandet for eksempel, men jeg synes, det giver mest mening at komme substrat under sand og plante direkte i søjlen. Men begge dele er altså en mulighed. Der er flere, der spørger, om jeg lever af den her YouTube-kanal. Og nej, desværre. Jeg bruger omkring 40 timer om ugen på den, uden at få løn, og derudover passer jeg selvfølgelig akvarierne ud over det. Jeg er rigtig glad for, at det går den rigtige vej. Der kommer hele tiden nye abonnenter til, der er flere og flere, der ser med. Og der er også hele tiden nye virksomheder, der gerne vil sponsorere det ene og det andet. Så det går helt klart den rigtige vej, men der er dog meget langt vej til, at jeg vil kunne leve af det. Og det var heller aldrig forventningen med at håbe på et tidspunkt, at det vil kunne leve nogenlunde rundt. YouTube-reklamerne, som kom på i starten af 2019, dækker for eksempel dårligt nok elregningen til at holde alle akvarierne kørende. Jeg ser også på muligheder, hvor I ser helt frivilligt naturligvis, kan støtte, donere til YouTube-kanalen, hvis I ønsker det, men det vil naturligvis fortsat være helt gratis at se med. Lige fra før jeg lanceret YouTube-kanalen, så har det altid været planen, at økonomien primært skulle komme fra forhandlere og producenter, da det er dem, der tjener penge på, at akvariehobbyen vokser i Danmark, hvilket blandt andet var en del af årsagen til, at jeg startede den her YouTube-kanal. Derudover er det selvfølgelig også sådan noget som at hjælpe folk bedre i gang med hobbyen og sørge for, at der er flere, der har succes, og at dyrene trives bedre i akvarier osv. Men anbefal rigtig gerne din lokale akvariebutik eller dyrehandler, at de kan sponsorere en video, eller kontakt mig angående en anden mulighed for at sponsorere. Niklas spørger, skal vi snart have en fodringsvideo af de diskers? Om nogle måneder så kommer der formentlig en fodringsvideo af diskers. Det er helt klart min forventning i forbindelse med et nyt stort projekt, der er på vej. Det kommer der mere information om snart, og jeg ser virkelig meget frem til det i øvrigt. Henrik skriver, jeg kunne rigtig godt tænke mig en video om opstart for helt nye akvarieinteresserede, uden at det bliver alt for avanceret. Og det er der blandt andet på vej i form af begynderguiden, men faktisk også i flere andre akvarieprojekter, som der kommer mere information om inden længe. Så det er helt klart min intention, og i forhold til Begynderguiden, som der også er en del, der har spurgt til, hvornår den kommer, så er det noget, der skulle have været for længe siden, men jeg arbejder på den, og det bliver hele tiden større og mere komplekst, fordi jeg gerne vil gøre det så nemt at gå til som overhovedet muligt. Men jeg er altså i fuld gang med at planlægge og skrive på den, så den kommer. Så er der nogen, der spørger, i hvor god tid optager du videoerne? Den her video er optaget eftermiddagen før den udgives. Normalt er det i ugen op til. Det varierer en hel del, men som oftest er det i ugen op til. Jeg er rigtig glad for, at jeg kan indoperere jeres kommentarer på de tidligere videoer og adressere det, især hvis det er noget, der hænger sammen. Men fx for i forbindelse med ferier, så gør jeg det i rigtig god tid, da jeg selvfølgelig ikke kan producere videoer, hvis jeg er væk fra min akvarie og mit udstyr. Så som oftest i ugen op til, med at tror jeg skal være bedre til at være i lidt bedre tid, også i tilfælde af sygdom osv., så, så vil jeg helst ikke miste nogen, og det er heldigvis ikke sket endnu. Så i ugen op til, som regel, forhåbentlig bliver det med et par ugers, eller kommer jeg til at være et par uger foran, på et tidspunkt, så er det også nemmere at kunne lave lidt ekstra indimellem. Men øhm, især i forbindelse med ferie er jeg selvfølgelig nødt til at være i, i god tid. Så spørger Tommy, bruger jeg gødning? Og ja, jeg kommer flydende gødning i alle akvarier, hvor der er planter. De akvarier, hvor der er planter, der står i bundlaget, er der også enten gødningskugler eller gødningskapsler i bundlaget, eller også så er der et substrat. Det kommer der helt sikkert også mere om i begynderguiden, så jeg vil ikke gå ind i alt for mange detaljer. Men altså, hvis det for eksempel er planter, der gror på rødder, så er der ingen grund til at have gødning i bundlaget for eksempel. Men ja, jeg kommer flydende gødning i alle de akvarier, hvor at der er planter, hver gang jeg har skiftet vand, og jeg har også gødning i bundlaget i alle de akvarier, hvor at der groer planter i bundlaget. Flere har spurgt, om der kommer videoer med et biop eller om jeg kan købe et biop og vise, hvordan man sætter det op. Og det kunne jeg selvfølgelig også godt gøre, men i betragtning af, hvor meget tid og penge, jeg i forvejen bruger på den her YouTube-kanal, og hvor mange videoer, jeg kan producere, uden at skulle ud og købe noget, så synes jeg ikke, det giver mening at bruge penge på den måde. Men jeg er i dialog med Biorp, og jeg forventer faktisk, at der meget snart kommer et projekt med et biorp akvarie, som jeg øvrigt ser rigtig meget frem til, fordi det er udover at være et rigtig flot akvarie, så er det også noget, jeg får en del spørgsmål om, og jeg derfor, hvis jeg har erfaring med det, meget nemmere kan svare på dem og rådgive omkring. Mange spørger også, om ikke jeg kan nævne priser på produkterne. Og priser kan variere, så det vil jeg helst ikke. Samtidig vil jeg også gerne holde dem neutrale i forhold til, altså holde videoerne neutrale og brede i forhold til forhandlere, så flest muligt har lyst til at referere til dem. Men i forhold til for eksempel Aquastabil produkter, så har de en vejledende prisliste på deres hjemmeside, som jeg selvfølgelig kan henvise til. Og hvis der er en forhandler, der sponsorerer en video, så kan jeg nævne prisen, som de tager for det, hvis de ønsker det. Men som udgangspunkt vil jeg gerne have, at videoerne er så tidsløse som muligt, og prisen er noget af det på et produkt, der kan variere over tid også. Så spørger Teresa, hvad med køn og det i forhold til fokusvideoen om skalare? På unge fisk er det ikke så nemt at se forskel, eller på unge skalare selvfølgelig. Men på voksne fisk, der kan du se, at hænderne får en bule på panden, ligesom nogle andre cyklider gør det. Det er den måde, jeg synes, det er nemmest at se forskel på voksne skalare i hvert fald. Så er der Rasmus, der spørger, skal der være luft omkring et indvendigt filter, eller må man gerne dække det til med sten rundt om? Det er svært at have luft rundt om et filter, hvis der er vand i akvariet, men jeg ved godt, hvad du mener. Filteret må gerne dækkes til eller gemmes bag planter og dekorationer, bare vandet selvfølgelig kan cirkulere ind i filteret, og udstrømningen fra filteret kan skabe ordentlig cirkulation i akvariet. Så er der intet i vejen for at skjule det. Men at gemme filteret bag nogle planter eller en sten, synes jeg er rigtig fint. Det gør jeg næsten altid selv, fordi det ikke er så pænt at kigge på i akvariet. Man skal bare sørge for, at der selvfølgelig er fin vandcirkulation ind omkring filteret. Flere spørger, hvordan jeg har plads til alle de akvarier, og det er ganske enkelt en prioritet. Jeg bor i en træværelseslejlighed og har akvarierne fordelt i min stue, på mit kontor og i mit køkken. Jeg er selvstændig og producerer videoer for virksomheder, og der sidder jeg og klipper videoerne hjemme på kontoret. Så jeg er faktisk glæde af akvarierne til daglig. Det er blandt andet på mit kontor, at Aquascaping Akvariet står. Lige nu har jeg 15 akvarier i den her treværelses lejlighed, og de går lige fra 10 liter op til 720 liter, hvor der så yderligere er en sump under. Det er selvfølgelig med lave akvariet. Og der som du har kunne høre tidligere i den her video, flere akvarier på vej. Sebastian spørger, det spandfilter du har, bruger du varmelæme i akvariet også, eller er det kun i spandfilteret, der giver varmen? Og som jeg har nævnt i flere videoer, er jeg ret sikker på, så er alle mine filtre, især spandfiltrene blandt andet, en del overdimensioneret til akvariet. Og i og med, at varmelæmet er bygget ind i spandfilteret, så er varmelæmet i spandfilteret dimensioneret sammen med selve spandfilteret. Det vil sige, at spandfilterets varmelæme sagtens kan varme akvariet op, så jeg har ikke separate varmelæmer i akvariet. Så er der ikke lige frem pynter i akvariet, så synes jeg, det er rigtig smart, at man bare kan have det indbygget i spandfilteret. Det er i hvert fald det, jeg selv vælger i de tilfælde, hvor jeg bruger et spandfilter. Og så er det Rune, der spørger, hvordan holder du akvarierne så rene? Og det kommer der meget mere om i begynderguiden, men det korte svar er at holde akvariet i balance. Vær opmærksom på lysmængden, husk vandskiftene, have et overdimensioneret filter, som vi lige talte om, Ingen overfodring, det er nok en af de vigtigste ting sammen med lysmængden og vandskiftene. Derudover så skraber jeg glasset på nogle af akvarierne. På langt de fleste af det måske hver tredje, fjerde måned, kun eller sjældnere. På nogle få gør jeg det aldrig, og der er desværre også nogle af dem, især dem der står, hvor der kommer naturligt lys ind, der er det nødvendigt at gøre en del oftere. Det var alt for denne gang. Stil rigtig gerne spørgsmål i kommentarfelterne under YouTube-videoerne. Så får du svar hurtigst muligt og mulighed for at få spørgsmålet med i en fremtidig Q&A-video som denne her. Lad mig endelig høre, om du har interesse i live-videoer. Abonner, hvis du ikke allerede gør det. Del, like og kommenter også rigtig gerne på videoerne. Tak fordi du så med og på gensyn i næste video.